Hey, se cykel og citron, ikke med i vandmelon. Se er nemlig rigtig fedt, som en o, man mangler lidt. Hvis du tegner næsten rundt, kan du det på et sekund. Øv dig nu, så kan det ske, at du hurtigt lader se. Carla cykler hen på en café, hvor Camilla tager det høje C. Hey. Se cykel og citron, ikke med i vandmelon. Se er nemlig rigtig fedt, som en o, man mangler lidt. Hvis du tegner næsten rundt, kan du det på et sekund. Øv dig nu, så kan det ske, at du hurtigt lader se. Kan